Hej, mit navn er Andreas Sørensen, og det er videoen til opgave 9,3, hvor jeg har valgt at snakke om eksamensspørgsmål 6 om eksponentielle udviklinger. Her har vi funktionen b og a er vores to konstanter, som i dette tilfælde begge skal være over 0. Det vil sige, at vi kun arbejder med den øverste del af koordinatsystemet, da y aldrig kan have en værdi, der er under 0. B bliver kaldt for begyndelsesværdien, da det er den, der bestemmer, hvor funktionen skærer i y-aksen, og A bliver kaldt for fremskrivningsfaktoren, da det er den, der bestemmer den procentvise stigning af y, når at x også stiger. Nu vil jeg så gå over i Paint og lave et grafisk overblik over funktionen. Og her har vi så to funktioner, hvor den ene den er stigende, og den anden er faldende. Den stigende funktion har en a-værdi, der er på over 1, hvor den faldende har en a-værdi, der er under 1, men stadig over 0. Og for at bevise, at der hvor funktionen skærer y-aksen, det har den samme værdi som b, så skal vi bare sætte 0 ind på x's plads. Det vil så sige, at når man sætter noget i 0, med en potens af 0, så bliver resultatet 1. Så vi får ligningen y lig med b gange 1. B gange 1 giver selvfølgelig bare b, så y lig med b. Og nu vil jeg så gå videre til den præcise betydning af a. For at finde den præcise betydning af a, så vil jeg sammenligne kapital fremskrivningsformlen, hvilket prægtaget er en eksponentiel funktion. Den hedder kn i lig med k0 gange 1 plus r i n. Her kan vi så se, at k0 og 1 plus r, det må jo så være to konstanter, hvor at n og kn, det er to variabler. Vi kan lige skrive den her funktion op igen. Det vil så sige, at kn, det må jo så være det samme som y, b, det er k0, og x, det må jo så være n. Det efterlader kun a og 1 plus r, hvilket det må så være det samme, som vi jo så lige kan skrive her. Så for at isolere r, hvilket er procentstigningen, eller hvor mange procent den falder med, så må vi jo så minus med 1 på begge sider. Og der har vi så a-værdi. Og nu vil der jo typisk blive stillet et taleksempel af læreren, men i stedet så giver jeg mig selv et eksempel. Det hedder y i lig med 5 gange 1,38 i x, hvor at, vi kan se, at for hver gang at x stiger med 1, så må y stige med 38%. Procenten kan vi jo finde ved at bruge formlen, der står heroppe. Så noget af r i lig med a minus 1 i lig med 1,38 minus 1. Og der har vi så 38%. Men hvis vi så skal finde ud af, hvor mange procent y stiger med, hvis at x stiger med for eksempel 2, så skal vi bruge formlen r i lig med a i delta x minus 1, hvor delta x det er forskellen på x ved 2 punkter, hvor her er den selvfølgelig på 2, så vi har 1,38 i anden minus 1,
det er 0,9044. Det vil så sige, at hvis at x stiger med 2, så stiger y med 90,44%. Og nu vil jeg så gå videre til isoleringen af A og B. For at få isoleret A, så skal vi kigge på 2 punkter i den samme funktion. Hvor det ene punkt, det kan vi så kalde x1, y1. Og det andet punkt, det kalder vi x2, y2. Det giver os 2 forskellige ligninger, som jo så hedder, den ene hedder y2 lige med b gange a i x2, og den anden ligning hedder y1 er lige med b gange a i x1. Det tillader så at dividere de 2 ligninger med hinanden, så længe det er det samme vi dividerer med på begge sider af lighedstegnen. Det vil så sige, at vi kommer frem til y2 over y1 er lige med b gange a i x2 over b gange a i x1. Det tillader os at strege b'erne ud, da de 2 b'er de ophæver hinanden. Og så får vi så ligningen y2 over y1 lige med a i x2 over a i x1. Det tillader os jo så at lægge de 2 a'er sammen ved hjælp af potensreglen, så vi får y2 over y1 er lige med a med potensen x2 minus x1. Og herfra der skal vi så bare tage delta x roden af begge sider, så vi får a er lige med x2 minus x1 roden af y2 over y1. Og der har vi så isoleringen af. For at finde b, så skal vi bare kigge på et af punkterne. Det kan vi jo kalde, der tager vi y1. Det ligner b gange a i x1. Det eneste vi egentlig skal gøre her, det er at dividere med a i x1 på begge sider, så vi får b er lige med y1 over a i x1. Og her til sidst, der kan jeg også vise isoleringen af x i den eksponentielle funktion. Der kan vi selvfølgelig lige tage den eksponentielle funktion, og for at den måde vi starter på, det er at vi flytter b over på den anden side ved at dividere med b på begge sider. Og så for at få x ud af potensen, så bliver vi nødt til at tage en logaritme på begge sider. Hvor at
Hvis man tager en logaritme af for eksempel ax, så har man lov til at sætte x uden for logaritmen, da x gange log a er det samme som log a i x. Og nu er det jo egentlig bare så nemt, at man skal dividere med log a på begge sider. Og der har vi jo så isoleringen af x.